Hvis du er vild med Lady Gaga og også med Muppet Show, så er der altså virkelig noget at se frem til nu. Fordi Lady Gaga, hun har lige overstået indspilningerne til Jule Muppet Show. Og det er faktisk ikke første gang, at Lady Gaga, hun kaster sig ind i det her dukketeater, som Muppet Show jo er. Det gjorde hun også tilbage i 2011. Men dengang, der blev scenerne med Gaga faktisk klippet ud af juleshowet, fordi der simpelthen ikke var plads til hende. Eller så har hun været lidt for rowdy måske. Det ved vi ikke. Mm. Det får vi helt aldrig nogensinde at vide, fordi de optagelser, de er jo altså smidt i skralderen. Jeg håber rigtig meget, at vi kommer til at se Lady Gaga sammen med mobberne i år.